Velkommen til samtaler med din vært, Sara Adam. Jeg har i dag samtalen med Alexa Holm, som er hjælpelærer. Hvordan er det at arbejde som hjælpelærer? Jeg synes, det er afslappende. Mm. Mm. Dejligt. Hvis du havde et spørgsmål, som du kunne stille ud i det åbne lige nu, hvad var dit spørgsmål så? Hvordan kan vi få fred i verden? Godt spørgsmål. Godt spørgsmål. Perfekt. Hvad er din første tanke? Man skal fjerne religion. Så er det også med til freden. Det vil, uden at det påvirker andre. Så er overbevist dem at tro, at det vil. Ja. Det lyder som en rigtig klog måde at gøre. Hvad er din holdning om Finn Holger? Om dem? Finn Holger. Jeg kender ikke noget til ham, desværre. Yndlings H.C. Andersen eventyr? Finn Holger. Men ellers så tager vi bare den næste. Hvad er dit yndlings H.C. Andersen eventyr? Hvis du har et. Ja, jeg har et. Den handler om en gammel nul. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg tror måske, den hedder en nul. Ja. Ja, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men ja, der er helt sikkert, hvor det er en gammel vævemaskine, hvis nok. Hvor en får stukket sig på fingeren. Nej, det er et sygeskabsnål, som gik i stykker. Ja. Og kunne ikke bruge sygen mere. Så hun satte et eller andet på det og lavede det til et brochepin. Ja. Så hun til noget andet, men så faldt den ud, og så rejste den sig bare til og fandt sig alt muligt steder. Ja. Ja. Ej, det lyder også som en spændende historie. Til sidst, den var sort og rusten, og hver gang den var bange, at nu ville den knække, og så skete der noget andet, så var den på en helt anden rejse, og kunne være god til noget helt andet. Til sidst lå den på gaden helt rusten. Ja. Nej, den faktisk sprittede ud sådan stående på gaden mellem stenene, og så kom det en hestevogn. Ja. Og så sagde den til sig selv, nu knækker jeg egentlig. Men i stedet for, den var så høj, at den bare lagde sig ned. Og den aldrig knækkede. Ej. Det er en stærk historie i sig selv. Ja, den er meget stærk. Hvad er det mærkeligste, du nogensinde har drømt? Bare jeg kunne huske det. Drømme. Kan ikke komme i tanke om noget, som Hvad? Var det endelig mærkeligste, jeg har drømt? Nej, det kan jeg ikke komme i tanke om. Hvad husker du bedst fra din barndom? Min farmors og farfars have og kirsebærtræ. Det lyder... Det var så meget kirsebær, at når min far plukkede dem og lagde dem i stand, jeg spiste dem, og jeg kunne ikke spise mere kirsebær. Jeg var så med, at det bare ikke var mere kirsebær af mig. Så tænkte jeg, hvad kan jeg bruge dem til? Så lavede jeg en streg, når jeg gik kirsebær på min krop, og jeg lavede en streg på min krop, og tænkte, wow, jeg kan male på dem, så har jeg malet mig helt over med kirsebær. Ej, det lyder som et dejligt minde. Ja, vi skal og vaske ud i brønden bagefter. Bruger du meget tid med din familie? I barndommen, ja. Ja. Med min far og farfar og farmor. Og mor var også med. Ja. Har du set Venner? Hvornår skulle jeg se Venner? Friends hedder den også. En tv-serie. TV-serie Venner? Ja. Ja. Hvad er din holdning omkring venskaber?
Jeg elsker venskaber. Mm. Men man skal lige passe på, fordi det kan også gå ondt. Ja. Man fra hinanden, eller gør noget uret mod hinanden. Ja. Det kan man aldrig vide. Og jeg har også nogle venskaber, hvor jeg bliver såret. Ja. Ja. Har du nogensinde stalket nogen på de sociale medier? Jeg tror, jeg kom til det, fordi det var min første erfaring på sociale medier, og jeg vidste ikke rigtig, hvordan man kan omgås, og måske lave for meget signaler til en mand, som han følte sig stalket. No. Har du nogensinde stalket et land på de sociale medier, og hvilket land, og hvorfor? Jeg blev stalket af nogen fra Rusland på sociale medier, som jeg bare blokerede. Det er godt, du har blokeret dem. Jeg blokerede den med det samme. Ja, forståeligt. Det lyder som en grim oplevelse. Ja, det var det også. Det var en chokerende oplevelse for mig. Ja. Når det kaldte mig fra transgender og pædofil. Hvor har du sidst rejst hen? Hvad? Hvor har du sidst rejst hen? Hvor har jeg sidst rejst hen? Ja, hvilket land? Israel? Ja, Israel. Nej. Hvad er det vildeste, du har gjort i dit liv? Og da jeg rejste til Israel første gang alene, Ja. da jeg boede i tidligere Sovjetunionen, og grænserne blev åbnet. Ja. Jeg var også der alene til udlandet. Ja. Ja. Ej, det lyder også som en stor oplevelse i sig selv. Var der fred på det, altså også på den anden side? Ja, det var fred. Ej, hvor lækkert. Ja. Har du nogensinde lavet noget som i do-it-yourself? Hvad har jeg lavet? Har du nogensinde lavet noget som i do-it-yourself? Do-it-yourself, som noget, som jeg har gjort. Jeg har lavet selv, for eksempel selv lavet en dukke, eller selv lavet en cykel, eller en guitar, eller et bord, eller sådan. Jeg har syet meget tøj. Ej. Meget tøj har jeg syet til, ja. Vil du helst lave mad, eller få det serveret? Få det serveret. Er du god til at lave mad? Ja, det er jeg. Er du til højtider og traditioner? Nej, ikke så meget. Er du opvokset i en lille eller en stor familie? En lille familie. Hvordan vil du have dit æg? Blødkogt. Vil du ønske, at du var rig? Nej. Vil du ønske, at livet havde en reset-knap? Reset-knap. At man kunne starte forfra i livet og prøve at leve det igen? Nej, for hvilken udslætter tidligere erfaringer. Ja. Som jeg vil ikke give slip på dem. Nej. Er du til biler med benzin eller el? El. Hvilket job forestillede du dig at skulle have, da du var barn? Dyrlæger. Dyrlæge? Ja, dyrlæger, ja. Elsker dyrlæger. Hvad var dit første job? Første job. Bibliotekar. Ja. Hvad er din holdning omkring Lotte Heise?
jeg synes, hun er sej. Hvad er din yndlingsstreamingtjeneste, og hvorfor? Streamtjeneste, et Tidal streamtjeneste. Hvad for en? Tidal er det streamtjeneste. Tidal. Og jeg streamer musik på Tidal, så det må være streamtjeneste. Jo, det er det. Hvor det er musik, jo, men det er det vist. Ja, så det er Tidal. Hvilken film har senest fået dig til at græde eller grine? The Last Kingdom. Den er også god. Hvem er din favorit at følge på Instagram? En, der hedder Bill News. Ja. Hvad er din holdning omkring X og Twitter? Jeg bryder mig ikke så meget om det. Kan du lide TikTok? I begyndelsen ja, men jeg synes, det er for meget forskellige ting. Det er alt for blandet. Ja. Har du nogle særlige talenter? Mange talenter, men hvad er en særlig af dem? Hvis jeg skal tænke på noget helt særligt, så det er at kopiere andres stemmer. Nej, hvor sjovt. Kan du lave en? Kan jeg lave en? Har du en rollemodel? Hvis ja, hvem? Ja. Cliff Burton. Ja. Hvad er det mærkeligste kompliment, du nogensinde har fået? Det mærkeligste? Okay, kan man tænke om nogen, som var specielt mærkeligt? Jeg tror ikke, der var nogen. Nå ja, jeg har det koldeste hænder. Nå, forhåbentlig så også med varmt hjerte. Ja. Hvis du var en superhelt eller en skurk, hvordan ville dit outfit se ud? Skal det være 2 forskellige outfits på superhelt eller skurk? Nej, kun bare et. Du vælger selv, om det er en superhelt eller en skurk. Ja, hvis jeg var... Hvor jeg ville klæde mig som en skurk, som i virkeligheden var superhelt, og det ville være en lang blå kap med hætte, lidt hekseagtigt, som under den skulle være noget meget blodbehageligt og elastiske bevægelser, hvor man kunne bare smide den kappe og blive helt andet. Det lyder flot i sig selv. Hvis du havde en superkraft, hvad ville det så være? Læs tankene. Ja. Hvis du var et dyr, hvilket var du så? En kat. Nå, miau. Hvad er din yndlingsret? Yndlingsret? Ja. Sushi. Hvad er din yndlingsrestaurant? Ja, en god sushi-restaurant. Jeg har ikke godt rigtig. Jeg troede, det var Tama-sushi. Ja. Tama-sushi. Ja. Er du motionist, eller er du bænkegrineren? Bænkegrineren, som tror, man må være motionist.
Hvad er du virkelig god til? Finde på noget sjovt ting at sige. Hvad er du virkelig dårlig til? Så fat sammen. Har du en hobby? Ja. Male. Det er min hobby. Jeg elsker at male. Nej. Hvis du skulle vælge en introsang til dit liv, hvad for en sang skulle det så være, og hvorfor? Introsang til mit liv. Jeg tror, jeg vil tage Auden Organ. Come with me to another side. Nej. Hvilke 3 ord kendetegner dig som person? Kærlighed, hygge, humor. Passer du på jorden, eller lader du andre om det? En gang til. Passer du på jorden, eller lader du andre om det? Jeg er på jorden. Om du passer på jorden? Ja. Hjælper du? Dejligt. Hjælper du, hvis du ser en, der har brug for hjælp, eller går du videre? Jeg hjælper. Tror du på noget? Hvad og hvorfor? Ja, jeg tror på univers. Ja. Og når det guder. Fordi univers, det er min tro, som det er omfatter det hele. Ja. Og når det til guder, fordi jeg bor i Danmark, og det er noget, som forbinder mig med univers. Ja. Hvad er det sjoveste, der nogensinde er sket for dig? Det sjoveste? Jeg finder noget rigtig sjovt at sige, da jeg blev dukket, og for alle andre at griner det virkelig meget, så jeg selv griner hver gang jeg tænker på det. Har du en guilty pleasure, og hvorfor? Guilty pleasure? Pleasure. For eksempel, nogen er vilde med chokolade. Ja, chokoladeis. Chokoladeis. Ja. Hvilken vane er den mest irriterende, du har? Når jeg vil tage en pause med at slappe af med YouTube, bare for at kigge på noget interessant, så kan jeg ikke stoppe, og så kan jeg blive hængende timevis. Ender med kattevideoer fra efter 5 timer. Kan du bedst lide solopgangen eller solnedgangen? Solnedgang. Hvis du skulle ændre dit fornavn, hvad skulle du så hedde i stedet? Klokkeblomst. Nå. Gamle danske film eller nye danske film? Gamle danske film. Kan du bedst lide at se film i biografen eller i hjemmet? Hjemme. Hvad er det mest dyrebare, du ejer? Min kat. Nå. Citron eller chili? Citronen. Film eller musik? Musik. Musiker eller producer? Musiker. Hvem kunne gøre dig starstruck? Musiker. Nogen bestemt person, som kunne gøre dig starstruck? Starstruck, det er sådan, hvor det er, hvis man møder en, som er kendt, som man lige pludselig bare bliver sådan helt... man ved ikke, hvad man skal sige, eller noget som helst. Fordi man er bare så...
over den person? Jeg synes, alle musikere generelt. Ja. Eller det har noget med musik. Hvis du skulle kunne møde en dansk personlighed og stille et spørgsmål, hvem og hvad skulle det så være? Jeg vil spørge min skoleleder. Min skoleleder. Ja. Hvorfor det ikke undervist i nordiske boder på folkeskole i Danmark? Nå, ja. Det er et godt spørgsmål, ja. Eller måske undervisningsminister. Ja, det er måske lidt bedre person til at stille spørgsmål til. Hvilke par sko er de bedste, du nogensinde har ejet, og hvorfor? Bedste par sko? Ja. Ja. Det er kun de sko fra den danske mærke, som hedder Wooden, og det er simpelthen så behageligt. Det er det bedste sko, jeg nogensinde har fået. Ej, hvor lækkert. Ja. Dit syn på verden, som den ser ud lige nu? Verden er syv, men der er håb. Ja. For det. Tilbage til det gode. Ja. Den er syv, men klar til udgraver. Det er dejligt, at der ses håb. Ja. Dit syn på kongehuset? Min syn på kongehuset? Ja. Den mister sin betydning. Hvad er dit syn på det engelske kongehus? Den er mere til pynt. Dit syn på USA? Min syn på USA? Ja. Det er alt for generaliserende. Hvis du var statsminister, hvad ville det første være, du ville ændre? Jeg er statsminister. I hvilket land? Bare her i Danmark. Hvad ville det første være, du ville ændre? Jeg vil afskaffe kristenkirke. Dit syn på AI? Ja. Den er med til at recover verden. Camping eller glamping? Camping eller glamping? Camping eller glamping? Glamping, ja. Camping. Ja. Fortæl en vits. Skal jeg fortælle en vits? Ja. Ja. Clara og Greta var to gamle damer, som boede på plejehjem, og det blev uvenner. Clara går på gaden og ser, at Greta kigger ud af vinduet. Og hun siger til Greta, Greta, du er sgu så gren, du skal stikke din røv ud af vinduet i stedet for din ansigt. Greta og siger, det har jeg gjort i går. Alle naboerne siger til mig, hej Clara. Et spørgsmål, du gerne vil stilles? Ja, spørgsmålet er i stedet stilles. Og den tur, du vil være dig? Pebermynte eller lakrids? Lakrids. Og tak for denne gang. Og så må vi se, om nogen har svaret på dit spørgsmål.